Har du måske været med i X-Factor? Det er bare stille og kør. Har du smagt friteret blæksprut i ringen? Så er du sikker på, at du ikke har været med i X-Factor? Så holder du og kører. Hvor har du købt den der? Behøver det rave dig? Så meget ægte ud. Ja, det må du også ret i. Det er den. Okay. Kom nu. Ja. Jeg skal også lige køre lovligt. Det behøver du ikke. Bare i gang. Sikker på, at du ikke har været med i X-Factor? Bare første audition eller sådan noget. Så tiger du stille. Ej. Ja, det havde jeg glemt det helt. Nej, Hvem snakker du med? Hold kæft. Jeg kommer nu. Ødelagde jeg din telefonsamtale? Så tiger du stille. Det bliver 99. Jeg kommer med dem nu.